her på Mors. Jeg er sammen med Kalle, Irena og Frederik, og vi skal ud og fiske efter havørred her i Limfjorden. Men det er faktisk ikke så meget fiskeriet, det skal handle om i dag, men nemlig noget, der hedder tailgating. Og hvis du tænker, hvad i alverden er det for noget, så skal du ikke være ked af det, fordi jeg tror, at de færreste danskere ved, hvad tailgating rent faktisk er. Men det vil jeg rigtig gerne lave om på, og jeg vil gerne starte en stor tailgating-trend i Danmark. Begrebet stammer fra USA, og en tailgate er det, man kalder bagenden af en pickup truck, og tailgating er et slags event, som man holder ude på parkeringspladser inden en baseball- eller fodboldkamp, hvor en masse mennesker samles, slæver kugler, grills, parasoller, stole, borde med, holder en stor barbecuefest ude på parkeringspladsen, inden kampen går i gang. For mig er tailgating ikke noget, der foregår på asfalt, men ude i den fri natur, når jeg er på jagt eller fisketur, og det er her, jeg håber, vi kan starte en tailgating-trend i Danmark. Vi skal selvfølgelig ud og fiske, og så skal jeg lave noget mad til mine fiskekammerater, og her vil jeg lave en ret, som jeg forbinder med USA og med tailgating, chili cheese dogs. Så vil jeg gerne også vise jer, hvorfor jeg synes, det er så stor en fordel at tailgate, at man netop kan have en masse udstyr og gear med i sin bil til at lave mad ude i naturen, og jeg vil gerne vise jer nogle eksempler på noget af det udstyr, der kan være super praktisk til netop tailgating. Så skal vi altså også en tur til Sverige på jagt efter vildsvin, hvor jeg har haft en drøm om at skyde et vildsvin og lave smagsprøver på det, tailgating-style, til flere hundredvis af mennesker på Brahetrolleborg Game Fair. Så det skal I selvfølgelig også se, hvordan det gik. Men nu er der så blevet tid til at fiske. Jeg har faktisk set en del fisk, flere af dem, der har været op og vende, og nogle, der ringer, og Frederik har haft en bag ved fluen, men der er altså ikke rigtig nogen af dem, der vil hugge. Så jeg vil lade de andre fiske lidt videre, og så går jeg op og sætter gang i frokosten. Man kan godt drikke en øl, mens man laver det, kan man ikke? Selvom vi ikke har fanget noget, så må man jo godt få noget lækkert at spise til frokost. Så jeg er gået all in med en lille foldegrill og foldebord, der kan være bag i min bil, og er i gang med at lave chili cheese dogs til os alle sammen. Chili cheese dog er sådan en ret, som du kan købe inde på alle mulige stadioner i USA, og altså også en, der bliver lavet ude på parkeringspladser, og i dag lige her ved Limfjorden. En chili cheese dog er en hotdog, men i stedet for ketchup og sennep, så er der chili con carne oven på toppen, og så noget revet cheddarost, som gerne må smelte en lille smule. Og så i min version, så pepper jeg den lidt op. Den får lidt syltet jalapenos, lidt syltet rødløg, måske lidt ekstra hot sauce, hvis man ikke synes, den er stærk nok, og så lige lidt frisk koriander på toppen. Og så har man altså en tailgating-style chili cheese dog. Maden er ved at være klar! Det var vist, der står der. Ja. Skål! Sådan der. Nej, hvor ser den lækker ud. Smager skønt. Det kan godt være, at du synes, det virker langt ude og åndssvagt med alt det her udstyr og slæbe grills og borde med. Og det er det også. Du har fuldstændig ret. Men ved du hvad? Nogle gange så er det altså bare fedt, sjovt at gå all in og overdrive. Men der er altså også en mening med galskaben.
At lave mad ude i det fri behøver ikke kun at være at medbringe et lille bitte trangiasæt, som du kan have i din rygsæk. Det kan altså også være at fylde bilen med kølebokse og store grills og fyre den af. Det kan være, at du skal, som her, køre helt ud til fiskepladsen, hvor du lige så godt kan have det hele med. Og det kan også være, at du skal på en jagt, hvor du skal lave frokost til 10, 15, 20 jæger, eller hvad ved jeg. Og så skal der alligevel noget udstyr og noget mad til. Som lovet, så vil jeg gerne give en lille gennemgang af noget af det udstyr, som jeg kan lide at bruge, og som jeg kan have med i min bil, når jeg er på tur. Hvis man snakker tailgating i amerikansk forstand, så kommer man ikke udenom en gasgrill. Og jeg synes, en gasgrill som den her, som kan være bag i bilen, kan folde ud på egne ben og stadig være stor nok og varm nok, til man kan lave mad til en ordentlig flok, er helt perfekt. En anden varmekilde, eller hvad man nu skal kalde det, som jeg er ret glad for, det er de her små gasblus, som er ideelle til at lave kaffe på, men som man altså også kan bruge til at varme en gryde eller en stegepande, eller hvad det nu måtte være. Og så er der jo selvfølgelig også muligheden for at lave mad over bål ude på fiske- eller jagtpladsen. En anden ting, som jeg synes er helt oplagt at have med, det er de her små røgovne. Nogle kalder dem Kasper Røghat, som jeg ikke kan sige nok godt om. De koster nogle få 100 kroner og kan bruges til at ryge fisk, muslinger, alt muligt andet. Og vi har lavet et afsnit af ud, der handler om at sanke sine egne blåmuslinger, hvor vi lavede røget blåmuslinger i sådan en her. Og i afsnittet omkring hornfisk, der laver jeg retten sol over lejer, som er et stykke smørrebrød med røget hornfisk. Så dem synes jeg i hvert fald, du skal tjekke ud. Når man snakker om tailgating, så kommer vi ikke uden om coolers. De skal selvfølgelig først og fremmest bruges til at holde sin øl dejligt kolde, men også til andre råvarer og madting og hvad man nu skal bruge derude. Og så sidst men ikke mindst, så er det jo også helt perfekte, når man har noget frisk skudt vildt eller frisk fanget fisk, som skal på køl og komme godt med hjem. Det er super praktisk at have nogle borde til at servere maden på, og det er altså også rigtig hyggeligt at have nogle borde og nogle stole at sidde og spise ved. Der kan man køre den sådan lidt klassiske camping-festival-type møbler. Du kan altså også finde noget lidt mere lækkert og lidt mere liret outdoor-grej, som folder sammen og bliver til næsten ingenting og nemt kan ligge omme bag i bilen. Så må man altså også gerne nørde og hygge lidt. Jeg har for eksempel lavet min egen lille tailgating kaffebar, som egentlig bare er lavet på sådan en serveringsbakke, som jeg har købt og sat et par snore i. Og den er altså helt perfekt, når man lige skal lave en lille kaffe på fisketuren. Så kan det også være fedt at have en lille taske eller kasse, hvor man har noget salt og peber, viskestykker, skraldeposer og alle de der andre ting, du måske måtte få brug for. Og så selvfølgelig noget bestik og service. Jeg har blandt andet fundet noget tallerkener og nogle gryder, som kan klappes sammen, så det fylder næsten ingenting, når det ikke er i brug. Og det er altså en klar fordel, når man er en lille smule udfordret på sin bagagerumsplads. Og som I måske fornemmer, så er jeg svært glad for ting, der kan klappes sammen til at fylde næsten ingenting. Og det gælder altså også fiskestænger. Sådan nogle flerdelte fiskestænger, som egentlig kaldes rejsestænger, de har altså også den fordel, at de kan ligge om i bagagerummet, så man altid har en med. Og så er de altså også super fede, hvis man skal dyrke sådan noget street fishing inde i byen, hvor man måske skal ud på en cykel, eller med bus eller S-tog, eller hvad ved jeg. Og så er en fiskestang som den her i 5 dele super praktisk. Det er jo lige før, den kan være i baglommen. Det må også være nok om gear og udstyr. Vi har haft en super hyggelig tailgating session her ved Limfjorden, og nu skal I med at se, hvordan det foregår, når der skal tailgates for rigtig mange mennesker. Så står vi her på Game Fair på Brahetrolleborg Gods på Fyn. Det er en kæmpe stor jagt- og outdoor-messe, hvor du kan se på guns og udstyr, skyde med haglgevær og lære om, hvordan man forlægger noget råvildt, og altså også prøve noget terrænkørsel her på offroad-banen. Lige her skal jeg selvfølgelig lave noget tailgating, og der havde jeg en drøm om, at det kunne være lidt blæret nu, når det var en jagtmesse, og lave det på et vildsvin, jeg selv havde skudt. Min kammerat Joachim, han mente, det fikser vi, så for 3 uger siden, der var vi i Sverige, og det gik faktisk ganske udmærket, og Emil og hans kamera var selvfølgelig med. Ja, der går vildsvin nu lige søgerne af det. Jeg kan se rådyr. Ja, nu kan jeg se ørerne. Ja. Yes. Joachim så lidt eller andet langt ude i beden, hvor der lige 2 sorte ører, der stak op. Så der er så et vildsvin, der er ude.
synes jeg også, at vi skal rykke derned. Ja, ikke? Jo. Sidder vi heroppe og kan overskue hele området, og vi har allerede spottet en gris og 3 stykker dårvildt dernede. Men vinden fører lidt den her vej, som er lidt irriterende, og de må ikke kunne lugte os. Så vi prøver at gå ned og finde et tårn dernede, og så håbe på, at de kommer ud, så vi ser, hvad der sker. Nu har vi gået lidt rundt og kigget, og vi tror på, at grisene de kommer ud i den her mark her for at spise på veden om natten. Men forhåbentlig kan vi lige se dem i skumringen, og ellers så har jeg en lille lommelygte fastmonteret på min skyder, som jeg lige kan tænde. Og håber, at de ikke bliver skræmt af lyset. Men jeg tror, vi gør det. Vi sætter os op i det her tårn, så kommer vi lidt op i højden. Har et godt udsyn. Og hvis vi er heldige, så kommer der noget tæt på. Men det er også mere sandsynligt, at vi ser noget lidt længere væk fra. Og så prøver vi at pyrse over til det. Jeg tror, den er på vej ud nu her. Jeg tror desværre, at de fik færdig at se der. De vælter bare ud af skoven. Jeg tænker, hvis jeg skal afsikre, at jeg står tæt på. Ja. De to forrest. Du skal jo få lov at øje med den til venstre. Hvis du kan se den der er. Ikke den der længst væk derude, men nummer 2 der, den må du gerne skyde. Derude, nummer 2 der. Den kan bare gå. Længere om lyset, længere om lyset. Okay, den ligger derude. Det er godt. Bare sluk lyset. Har du repeteret? Jeg har repeteret. Jeg sikrer igen. Det føles godt. Ja, jeg tror også, det var. Det er mørkt. Det er rimelig crazy. Jeg skulle kigge på den. Jeg tror, den ligger der. Men er lige for størrelsen nede på den. Ja. Fandt det så, var der lyst op. Der ligger den. Hej. Hej. Det er udgangshullet. Ja. Wow. Perfekt størrelse gris. Hvad vejer den? Den vejer 40 kilo, vil jeg tror. Nej, 45 måske. min første gris. Ja, det er Min udgangshullet det første der. svenske vildsvin, ja. Det er Der er altså god kød på den her. lige som det skal være. Og bundmanden, han er
Han er glad for. Hvor mange grise var der ude i marken? Hvor mange vildsvin? Ja. Tak, Joachim. Og tak til grisen her. Drømmen var at kunne servere noget mexicansk tailgating-mad, lavet på en gris, jeg selv havde skudt, og det vil Joachim gerne hjælpe med, og det lykkedes sgu. Så jeg er pænt glad og glæder mig til at give den her en masse kærlighed og en masse tid og en masse røg og en masse krydderier og alt muligt andet godt. Men først er der lige lidt hårdt arbejde med at få den slæbt tilbage og brækket og flået og ordnet og det ene og det andet. Men den del, den glæder jeg mig faktisk også til. Jamen det lykkes jo altså, og det er faktisk præcis den gris, som jeg skal servere smagsprøver på her i dag. Retten er lidt Tex-Mex-style, men også med inspiration fra min studietid i Yucatan, Mexico, hvor jeg blev helt vild med en ret, der hedder Cochinita Pibil, hvor de tager vildsvin eller pattegris, smører ind i sådan noget rød achiote-krydderi og appelsinjuice, pakker den ind i bananblade og langtidsbraserer den i et hul i jorden sammen med gløder og varme sten. Jeg har altså ikke noget hul i jorden, men jeg har til gengæld sådan en rigtig lækker træpillegrill derhjemme, så der har den fået 10 timer ved 140 grader cirka, og blevet helt mørt og kan trævles fra hinanden, sådan helt pulled pork-agtig. Jeg sprøjter den med lidt appelsinjuice undervejs for at holde den lækker og saftig, og så her i dag har jeg det med og kan så lige varme kødet, og så lave nogle quesadillas, som er 2 tortiller med cheddarost og det her trævlede kød imellem. Og så har jeg lavet en salsa, som jeg synes passede lidt til vildsvin, der er lavet på noget grillet majs med lidt forskellige krydderier, nogle sorte bønner, lidt forårsløg og lidt forskellige andet lir. Og så er der altså quesadillas con cochinita pibil, tailgating style. Jamen det lykkedes altså ikke kun at få ramt på et vildsvin, men også at få lavet smagsprøver til flere hundrede mennesker, og mon ikke der bare er nogle stykker af dem, der har fået lyst til selv at prøve lidt kræfter med tailgating. Så er det her afsnit ud ved at være slut, og jeg håber, du selv er blevet inspireret og har fået lyst til at komme ud og dyrke noget tailgating. Og hvis du synes, det virker en kende overdrevet og skulle tage til Sverige for at skyde et vildsvin og slæbe en kæmpe stor grill med i bilen, så start med lidt tailgating light og bryg en stille og rolig kop kaffe næste gang, du er på fisketur.
Du kan finde et andet afsnit derude, der udelukkende handler om at brygge kaffe i det fri. Og i hele taget så håber jeg, at du har lyst til at tjekke nogle af de mange andre afsnit, vi har lavet. Du må meget gerne abonnere her på kanalen, og du må også meget gerne dele den med dine venner, og i hele taget være med til at udbrede kendskabet til den her kanal. Det er alt sammen noget, der gør, at vi kan få lov til at lave mange flere afsnit i fremtiden, som vi rigtig gerne vil. Men under alle omstændigheder, jeg håber, du har nogle gode eventyr i vente derude. Tailgating, jagt, fiskeri, hvad det måtte være. Kæmpestort knæk og bræk herfra. Porque cantando se alegra.